Godaften. Folkeafstemningen om 18 års valgret sluttede for en time siden, og det første resultat har de lige set på skærmen, og der lå ja og nej stemmer jo meget lige. Vælgerne har hele dagen haft mulighed for at afgive deres stemme for at sige ja eller nej til 18 års valgret, og mange har gjort brug af denne ret til at stemme, dog ikke så mange, som man måske kunne have forventet. Valgdeltagelsen er ret lav. Nu er det resultaterne, der er det spændende. I øjeblikket sidder man rundt omkring i kredsen og tæller, og de optalte resultater går ind til Indenrigsministeriet, og her bliver de til vores brug skrevet ind i et elektronisk datasystem, der sender dem videre her til studiet. Herover har vi siddende medarbejdere fra Regnecentralen. Inden vi får resultaterne at se, har de dog været på en tur fra Indenrigsministeriet over en hoveddatamat, som kontrollerer resultaterne indtastet korrekt, og datamaten vurderer også, om tallene ser sandsynlige ud. Og når tal og beregninger er rigtige, så kommer de elektronisk frem på deres tv-skærm hjemme i stuerne, og det gør de altså også her på tv-skærmene i studiet. Vi har en spørgeterminal stående her. Via den kan vi i aftens løb stille spørgsmål om valget og forskellige ting, man kan hitte på. Og så har vi i samarbejde med Instituttet for Statskundskab i Aarhus dagen igennem lavet en vælgeranalyse. Vi har lavet den i Odder, det kan vi godt afsløre nu, og det var også derfra, at de så de billeder, som indledte dette program. Og så vil jeg godt lige benytte lejligheden til at sige tak til de mange vælgere i Odder, der har givet sig tid til at hjælpe os med at lave denne undersøgelse. Tak fordi de ville svare på de spørgsmål, vi stillede dem. Vi har professor Ole Borre og lektor Perle Svensson siddende her i studiet, sådan at vi kan få en kommentar til analysen. Og så har vi her på væggen bag ved mig to søjler, der hele aftenen igennem vil blive reguleret i takt med de indkomne resultater. Og det betyder, at vi hele tiden vil kunne se, hvor mange procent af de stemmeberettigede vælgere, der har stemt enten ja eller nej. I øjeblikket er det sådan med de tal, der forløbig er blevet talt op med de resultater, der forløbig er kommet ind, at 3,1% af de stemmeberettigede vælgere har sagt ja, 2,6% har sagt nej. Der står et tal her på denne søjle, der siger 30%, og dette tal, 30%, bliver et af de magiske tal i aftens løb. Det er jo sådan med en folkeafstemning, det siger grundloven, at den skal ikke alene skal det spørgsmål, der er til afstemning, forkastes, men det skal forkastes af 30% af de stemmeberettigede vælgere, før det er forkastet. Hvis for eksempel man når til 28% af de stemmeberettigede vælgere, der har sagt nej, og for eksempel kun, lad os nu tage det helt fiktivt, 3,1%, som der står her, har sagt ja, så er det stadigvæk vedtaget forslaget. Vi vender tilbage til søjlerne i aftens løb. Vi har i øjeblikket her på denne tavle har vi det antal stemmer, der i øjeblikket er afgivet. Det er 109.524 for et ja og 91.802 for nej. Men vi har mange resultater, der allerede er kommet ind, og skal vi ikke tage fat på dem, Sten Bostrup?